Velkommen til Hækleskolen i dag med anden delen af Lær at hækle efter opskrift. Bloggen havde fødselsdag den 2. januar, og i den anledning synes jeg lige, jeg vil pifte lidt op med lidt flere lys. Jeg lavede en Lær at hækle efter opskrift, den første del, hvor jeg fik lidt feedback på, og jeg har forsøgt at efterkomme de ting, som I nu har nævnt, I synes, der skulle gøres bedre. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal begynde. Del 2, der vil jeg hækle lyskuglen, den som jeg selv har designet. Og til det, der skal jeg bruge bomuldsgarn og en nålstørrelse 1,5. Farven er egentlig lidt ligegyldig. Jeg vælger at bruge hvid, for jeg synes, det ser pænest ud, når der kommer lyskæde. Men lad os bare begynde. I opskriften, der jeg tager den slavisk omgang efter omgang, men mine omgange, de er lidt lange, så jeg tager den lidt sådan punktvis, for at bedre kan vise, hvad det er, jeg gør. Men så er det ellers bare at komme i gang, og det første, jeg skal gøre, er sådan. Jeg skal lave 16 luftmasker. Så det starter jeg med. Jeg skal lige sige, man bruger ikke normalvis en nålstørrelse 1,5 til bomuldsgarn. Det er bare, jeg synes, at det gav det pæneste resultat, da jeg forsøgte at lave den her opskrift. Så det kan godt være lidt svært at hækle med, men så må man bare hækle lidt langsommere, og så plejer det gerne at gå. Men den her luftmaskerække, den skal sluttes af med en kædemask i den første luftmask, så du laver en cirkel. Sådan der. Og så er vi egentlig i gang. Min første del af Lær at hækle efter opskrift, der var opskriften bygget anderledes op end den her. Der var blandt andet parenteser i slutningen af hver omgang, for at vise, hvor mange masker der var, du skulle have. Det er der ikke med i den her. De her to opskrifter, de er bygget forskelligt op, og det er derfor, jeg har valgt at bruge lyskuglen, bare for at vise, at opskrifterne er ikke nødvendigvis ens. Så ved den her lyskugle, der skal man selv lige være opmærksom på, hvor mange masker man har i sidste ende. Det her er en video på, hvordan man hækler efter opskrift. Så jeg gennemgår opskriften. Det er ikke en video på, hvordan man laver de forskellige masker. Jeg vil sætte ned i beskrivelsen, der vil jeg sætte i links til de forskellige masker, fordi jeg har også lavet videoer til dem. Men det her, det er egentlig bare for at vise, hvordan man hækler efter opskrift. Så lad os bare begynde. Jeg har min cirkel her, og min første omgang, der står der to luftmasker, 23 halvstangmasker, kædemask i første. Og da jeg ligesom har lavet en cirkel her, så går jeg ud fra, at opskriften mener, at jeg skal lave de 23 halvstangmasker nede i selve cirklen. De to første luftmasker, de tæller for en halvstangmask. Så her, der skal du slutte af med 24. Og jeg får bare begyndt. Jeg har 23 halvstangmasker i min cirkel. Og som du kan se, så de sidste her, de ligger lidt tættere på hinanden, end de første de gør. Det skal nok rette sig ud, men det er bare lige så du er klar over, at det kommer til at se lidt sjovt ud i starten. Det næste, jeg skal gøre, det er at slutte min omgang med en kædemask i hvad der svarer til den første halvstangmask, det vil sige de to luftmasker. Så jeg laver en kædemask i den anden luftmaske. Min næste omgang, der står der første mask, så kommer de her stjerner, som betyder, at det der står inde i stjernerne, skal du gøre det antal gange, der står efter. Og her der står der 7 luftmasker, spring en mask over, en fast mask i den næste. Og det skal du så gøre runden ud. Så det første jeg gør, det er at lave en fast mask i den jeg lige har lavet en kædemask i. Fordi det er den første stangmask.
så laver jeg 7 luftmasker. Springer en mask over og laver en fast mask i den næste. Springer en over, fast mask i den næste. Og det gør jeg egentlig bare runden ud. Jeg har lavet 24, hvad svarer til 24 halvstangmasker. Så jeg ved, at når jeg er færdig, så skal jeg have 12 af de her, fordi der går 2 til en af de buer her. Så på den måde kan jeg vide, når jeg er færdig med den her omgang, at jeg har fulgt opskriften korrekt. Så slutter jeg af med en kædemask i den første her. Så kan du se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 af de her luftmaskebuer. Hvis nu at jeg ikke havde lavet 12, måske manglede en enkelt, så ved jeg, at det er fordi, at enten så er jeg kommet til at springe 2 masker over, eller også så har jeg faktisk glemt en halvstangmask fra den første omgang. Så på den måde kan jeg hele tiden løbende sådan se, at jeg hækler korrekt. Men min næste omgang, omgang 3, der står der 3 kædemasker i næste luftmask, 4 luftmasker, 3 stangmasker i samme maske, 2 luftmasker. Jeg deler lige den her omgang op, fordi nu begynder de at blive lidt lange, som jeg sagde tidligere. Så allerførst så laver jeg 3 kædemasker, og det gør jeg i de her luftmasker. Ikke i buen, men i luftmaskerne. Og grunden til, at jeg gør det, det er faktisk for at få rykket op, så jeg kommer til at hækle op i toppen af luftmaskebuen. Sådan der. Så står der 3 luftmasker. Tre stangmasker i samme maske. Og det er så i den maske, som jeg lige har lavet en kædemaske i. Og de første 3 luftmasker, de tæller for en stangmaske, de her. Tilfælde. Sådan. Så står der 2 luftmasker. Og nu har vi igen den her stjerne, hvor der står 4 stangmasker i samme mask øverst i luftmaskebuen. Det gør vi runden ud og slutter af med en kædemask i den fjerde luftmaske. Så allerførst laver vi 4 stangmasker, og det gør vi igen i selve masken. Så laver vi 2 luftmasker, og igen 4 stangmasker i den øverste maske. Så skulle jeg slutte den i den fjerde luftmaske. Sådan. Så har vi den fjerde omgang. Der står 4 luftmasker. Så det starter vi lige med.
og så står der tre stangmasker sammen. Allerførst så laver jeg en stangmask ufærdig, så jeg tager den igennem første to løkker. Så laver jeg en stangmask mere. Igen igennem de første to løkker. Der er to. Jeg laver en stangmask mere. Og igennem de første to løkker. Og igennem alle løkker på en gang. Så står der, at jeg skal lave 8 luftmasker. Nu har vi igen en stjerne, hvor der står 4 stangmasker sammen, 8 luftmasker, rund den ud, slut med kædemask i første stangmask. Så det første jeg gør, det er at lave 4 stangmasker sammen. Så laver jeg 8 luftmasker. Hvis det kan være svært at se, hvordan du hækler 4 stangmasker sammen, så har jeg en video, hvor jeg viser lige præcis, hvordan du hækler dem her sammen. Og link til det kan du finde nede i beskrivelsen. Men igen, fortsætter bare hele vejen rundt. Så stod der, at der skulle sluttes af med en kædemask i første stangmask. Det er den her, når du har hæklet dem sammen, så bliver det til én mask. Så der laver vi bare en kædemask. Sådan. Så der står, det er 7 luftmasker og stangmask i samme mask. Det starter vi lige med. 6, 7 og stangmasken sammen. De 7 luftmasker tæller for 4 luftmasker som en stangmask, og så 3 luftmasker som mellemrum. Det næste, der så igen står, det er 5 luftmasker. Først mask i 8 luftmaskebue. Når du står 8-LMB, så er det luftmaskebue med det antal luftmasker, som her er 8. Så jeg laver en fast mask ned i den. Så står der 5 luftmasker igen. Og så har vi stjerne, stangmask i stangmaskegruppen, det er den der. 3 luftmasker. Stangmask i samme mask. 5 luftmasker. Først mask i luftmaskebuen. 5 luftmasker. Og det gør vi runden ud og slutter med en kædemask. Så allerførst laver jeg en stangmask. Tre luftmasker. Laver en stangmask i samme mask. Så laver jeg 5 luftmasker. Først mask i 8 luftmaskebuen og 5 luftmasker. Det skal jeg gøre runden ud, så det fortsætter jeg bare med. Når du hækler med sådan en lille nål, så er der en risiko for, at du kommer til at splitte garnet, imens du hækler. Det gør ikke noget, når du hækler de her lyskugler, fordi de skal afstives i sidste ende med trælim, og så kan man ikke se det på det færdige resultat. Så du behøver ikke at travle op, fordi du måske finder en lille stykke garn, der er blevet splittet. Men det her, det var den femte omgang, så er vi faktisk halvvejs. De næste omgange, de bliver også lidt længere. Fra 6. til 10. omgang, der er de faktisk lidt lange. Så jeg tager dem bare, som jeg har
har gjort tidligere, stille og roligt, omgang for omgang. Den sjette omgang, der står der et kædemask, og det er så i den næste mask her. Igen, så er det for at få rykket arbejdet op i midten af den her tre luftmaskebue. Så står der 7 luftmasker. Og stangmask i den samme mask. De 7 luftmasker tæller endnu en gang for en stangmask, og så 3 luftmasker som mellemrum. Så skal vi lave 5 luftmasker. Og nu kommer der en, der er lidt tricky. Der skal laves en stangmask i hver luftmaskebue sammen. Så i den første luftmaskebue, der laver jeg en ufærdig stangmask. Og den næste luftmaskebue, der laver jeg bare en stangmask, som jeg plejer. Hvor jeg tager igennem begge stangmasker. Så skal jeg lave 5 luftmasker. Og så har vi en stjerne. Der står stangmask, 3 luftmasker, stangmask i den samme. Det starter vi lige med. Så står der 5 luftmasker. Stangmask i hver luftmaskebue sammen. Sådan. Og endnu en gang 5 luftmasker. Det gør vi runden ud og slutter af med en kædemask. Så en gang til. Skulle slut med kædemask, og det gør du så i den fjerde luftmask. Og så har vi den syvende omgang. Der starter du med 4 luftmasker. Det tæller for en stangmask. Så står der 5 stangmasker i luftmaskebuen, så det er nedenom buen her, og ikke i luftmasken. Så svarer det til 6 stangmasker i luftmaskebuen. Så står der 7 luftmasker. Og 6 stangmasker i tredje luftmaskebue. Og ligesom tidligere med 8 luftmaskebue, så er det den luftmaskebue, hvor der er 3 luftmasker. Det vil egentlig sige, at du bare springer det her. De her 2 led over. Så det bliver 6 stangmasker. Og 7 luftmasker. De her 6 stangmasker i tredje luftmaskebue og 7 luftmasker, de står i stjerne. Så det vil sige, at endnu en gang, så gør man det runden ud og slutter af med en kædemask i en fjerde luftmask. Så igen, så bliver det 6 stangmasker i tredje luftmaskebue
slutte med en luftmaske i en fjerde. En kædemaske, undskyld, i en fjerde luftmaske. Det var omgang 7. Den næste omgang, der står allerførst kædemaske i den næste. Så står der først mask. 9 luftmasker. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Spring en mask over. Og 2 fastmasker, det vil sige en fastmaske i hver stangmask. Så laver jeg en stangmask direkte ned i luftmaskebuen, hvor der står 2 luftmasker. Stangmaske i luftmaskebuen igen. 2 luftmasker. Og stangmaske i luftmaskebuen igen. Så skal jeg springe en mask over, og det er den første stangmask, jeg springer over. Så kommer stjernen. Det er 2 fastmasker. Her. Og igen. Springer den der over, og så 2 fastmasker. Laver 9 luftmasker. Springer en maske over og laver 2 fastmasker. Så i stjernen her kommer der nu en parentes, hvor i der står stangmask, 2 luftmasker, stangmask, 2 luftmasker og stangmask. Den parentes den indikerer bare, at det er i den her luftmaskebue. Så jeg laver en stangmask, 2 luftmasker, en stangmask, 2 luftmasker og en stangmask i luftmasken. Og det gør jeg så runden ud. Og det var den sidste stangmask. Så hopper vi bare direkte videre til 9. omgang, og der står kædemask som det første, og det laver du i den fastmask. Og så står der en kædemask, en luftmask, en kædemask, en luftmask, en kædemask og en luftmask, og 3 fastmasker i luftmaskebuen. Så jeg laver det først en kædemask, en luftmask, en kædemask, luftmask, kædemask. Og en luftmask. Og så laver jeg 3 fastmasker. Så står der 7 luftmasker. 4, 5, 6, 7. En stangmask i den anden stangmask. Vi har 3 stangmasker her, så vi laver en stangmask i nummer 2. Og 7 luftmasker. Så har vi en stjerne, hvor der står 3 fastmasker i luftmaskebuen. 7 luftmasker, stangmask i anden stangmask, 7 luftmasker og slut med en kædemask i den første fastmaske. Så jeg laver 3 fastmasker, 7 luftmasker og en stangmask i nummer 2. Og 7 luftmasker igen. 6 og 7. Igen. 3 fastmasker.
første første masse. Det var 9. omgang. Den 10. omgang, det er afsluttende runde inden monteringen. Og der står 6 luftmasker. Så har vi en parentes. Det er i den første luftmaskebue, og der skal laves en fast maske, 3 luftmasker, en fast maske, 3 luftmasker og en fast maske. Så det laver jeg. Så skal jeg lave 4 luftmasker. Og i anden luftmaskebue, der laver jeg igen fast mask, 3 luftmasker, fast mask, 3 luftmasker og fast mask. Så laver vi 5 luftmasker. Og så står der en stjerne, allerførst med en parentes, fordi det er i den første luftmaskebue. Og det er fast mask, 3 luftmasker, fast mask, 3 luftmasker og fast mask. Så står der 4 luftmasker. Og igen en parentes. Det er så næste luftmaskebue. Fast mask, 3 luftmasker. Fast mask, 3 luftmasker og en fast mask. Og slutter med 5. Så du kan se, at så bliver der sådan nogle små luftmaskebuer. Dem skal vi bruge til at montere. Og den her gang, så i stedet for at skrive runden ud, så står der 10 gange. Det er fordi, du skal gøre det 10 gange, og så den sidste omgang, der bliver den lidt anderledes. Men allerførst så får vi lige dem her gjort færdigt. Nu har jeg gjort det 10 gange. Den sidste her, der står der, i stedet for at slutte med en fast mask i luftmaskebuen, så slutter jeg med en kædemask i fastmasken her. Sådan. Det var 10. omgang. Og sådan her kommer den til at se ud. Den her lyskugle, den består af 2 halvkugler. Der er derfor en monteringsdel i opskriften. Den første halvkugle, du laver, den hækler du og afslutter, altså bryder garnet og får hæftet enderne. Nummer 2 halvkugle, der skal du ikke bryde garnet. Og jeg har selvfølgelig allerede lavet den første halvkugle, som har hæftet enderne. Og så går vi bare i gang med monteringsdelen. Der står, at der skal hækles ret mod ret. Hvis du er i tvivl om, hvordan du kender forskel på ret og vrang, så har jeg i beskrivelsen sat link ind på en video, hvor jeg viser forskellen på ret og vrang. Men ellers så skal vi lige have dem lagt op. For at kan hækle den, du allerede har lavet på vrangsiden, eller på retsiden, så vender vi den en luftmaske. Og så lægger vi dem op sådan, at de er ens. Der kan du bare gå efter de store luftmaskebuer. Det er lidt nemmere i hvert fald. Sådan der. Og så står der i opskriften, start med en fast maske i den første luftmaskebue. Det er på den, som, hvor du ikke har brudt garn, altså nummer 2 halvdel. Og 2 luftmasker. Og så står der fast mask i luftmaskebuen på modsatte halvdel. Det er altså den første halvdel. Sådan. Og det gør du. Står hækket hele vejen rundt, efterlad lille hul, åben til at vende vrangen ind.
og luk hullet på samme måde med en fastmask i luftmaskebuen, to luftmasker og fastmask i modsatte luftmaskebuen. Så det du egentlig gør, når du skal montere, det er bare at fortsætte på den måde. Fastmask i luftmaskebuen, to luftmasker og fastmask i luftmaskebuen på modsatte del. Det kan selvfølgelig godt lige være lidt svært, men øvelse er mester. Og når du så har gjort det hele vejen rundt, så får du sådan et fint mønster. Men det var faktisk bare, hvordan du hækler efter opskrift, min del nummer 2. Og har du nogle yderligere spørgsmål, så skal du selvfølgelig være velkommen. Jeg vil meget gerne svare. Men det var alt for nu. Rigtig god fornøjelse. Hej.